Hvorfor sidder du på Christiansborg? Ja, det er jo fordi, jeg på et tidspunkt blev spurgt, om jeg ikke kunne tænke mig at stille op til Folketinget, og så gjorde jeg det, og så blev jeg valgt anden gang, jeg stillede op, og derfor sidder jeg så her nu. Og det er jo nok, fordi jeg har den her politiske basile i blodet. Jeg vil godt være med til at præge samfundsudviklingen hen i retning af mere personlig frihed og mindre statslig regulering. Det er sådan, derfor jeg er liberal. Det er bestemt ikke noget, der sådan har været en karriereplanlægning for mig. Jeg kommer fra det private erhvervsliv, hvor jeg har arbejdet som advokat senest i mange år. Så det er heller ikke, fordi jeg har noget ønske om at øge min indtægt. Tværtimod, så er jeg gået en del tilbage. Så det er, fordi jeg har nogle visioner og nogle drømmer, og jeg brænder for, at vi skal gøre det her land friere, rigere og mere rimeligt. Peter Hummelgaard, socialdemokrat. Ja. Hvordan er du endt her, Peter? Altså, hvordan jeg er endt her på Christiansborg, eller hvordan jeg er kommet til verden? Hvordan er du endt på Christiansborg? Jamen, ja, det er jo et godt spørgsmål, ikke? Fordi hvornår begynder man at være politisk interesseret? Men jeg blev valgt til Folketinget for Socialdemokratiet i 2015. Jeg har været aktiv i omkring Socialdemokratiet, siden jeg var 18-19 år gammel, meldte mig under fanerne lige op til 2001-valget. Blev ret hurtigt meget engageret. Det er jo ligesom i hver foreningsarbejde, hvis først man rækker sin lille finger frem, så inden man har set sig om, så står man med ansvaret for både det ene og det andet og det tredje. Det gjorde jeg også, da jeg var ung. Jeg endte med at blive forbundsformand for Danmarks Socialdemokratiske Ungdom. Så var jeg ude i det private erhvervsliv og arbejde i noget tid, inden jeg så blev politisk rådgiver for formanden for fagforeningen 3F. Og så endte jeg så her inde i 2015. Og jeg tror mest af alt, så har jeg altid vidst, at jeg var socialdemokrat. Jeg kommer fra et miljø ude på Amager, hvor langt de fleste, der boede i vores almene boligselskab, de var lavt lønnede, korte uddannelser, og langt de fleste af dem arbejdede også i lufthavnen. Og der var et meget, meget stærk fællesskab, meget, meget stærk samhørighed, og en udbredt erkendelse af de rettigheder, man havde, og den styrke, man havde, den bestod i at stå sammen. Og det er nogle værdier, der har smittet mig, og som også gør, at jeg er socialdemokrat, og herinde hver eneste dag kæmper for et endnu stærkere velfærdssamfund, end det vi havde i går. Så for eksempel, når du siger friere, hvad kunne det eksempelvis være, hvor du synes, at vi er begrænset? Jamen, altså i det store hele synes jeg jo, at Danmark er et frit land, og det vil jeg så meget gerne have, at vi bliver ved med at være. Og for tiden, der er vi jo presset af nogle internationale tendenser og nogle udefrakommende udfordringer, som vi har lidt svært ved at takle. Altså, skal vi takle det på frihedens grund, eller skal vi takle det med diverse indgreb og lovgivning? Og den balance, synes jeg, er rigtig, rigtig spændende. Altså, jeg anerkender, at der en gang imellem kan være behov for, at vi griber til lovgivning og forbud og straf osv. Og også over for nogle af de her nye udfordringer, vi står overfor. Men i det store hele, der mener jeg, at vi er bedst tjent med, at... det var da irriterende. Sådan. Hvor skal vi tage den fra? I det store hele, der mener jeg, at man skal passe på med ikke at have sådan en overdreven tro på, hvad man kan opnå med lovgivning. Altså rigtig meget, der risikerer man i virkeligheden sådan en kontraproduktiv tilgang. Det kan godt være, at det bliver lidt ukonkret lige nu, men bare sådan noget som for eksempel tørklæder. Altså jeg har det jo sådan, folk må selv bestemme, hvordan de vil gå klædt. Der er også nogle...
af de ting, som tørklædet symboliserer, som jeg heller ikke bryder mig om, altså at man som kvinde skal være afskærmet fra mænd og så videre. Men i det store hele, der mener jeg sådan set, at det er noget, man selv må bestemme. Og hvis vi fra lovgivningsmagtens side kommer og siger, at nu skal det være forbudt at gå med tørklæde eksempelvis, så føler jeg mig ret overbevist om, at så vil det sådan set bare få flere til at gå med tørklæde. Jeg sammenligner det med, jeg har en flagstang derhjemme i vores have, og vi får ikke hejsflaget så tit, som vi egentlig gerne ville. Jeg holder meget af Dannebrog, men det kommer altså ikke op en gang på alle vores fødselsdage. Det gør det bare ikke. Men hvis det nu bliver forbudt at hejse Dannebrog, så kan jeg garantere dig for, at så stod jeg derude hver morgen, og så hejste Dannebrog helt til tops i min flagstang. Men hvad hvis du så begyndte på at hænge et andet flag op? Altså, ikke? Islamisk stat-flag? Hvis jeg gjorde... ja, men hvis folk de gjorde det, fordi ja. Det er jo det, som der et eller andet sted... er nogen, der mener, at tørklædet nærmest dækker over. Ja, altså der synes jeg bare, man skal være meget forsigtig med, at man ikke tager sådan det mest ekstreme inden for en eller anden retning, og så generaliserer man alle ud fra det. Altså, hvis man er kvinde og tilhænger af islamisk stat, gør man så med tørklæde? Ja, det gør man. Betyder det, at alle, der går med tørklæde, så er tilhængere af islamisk stat? Nej, og jeg havde nær sagt, selvfølgelig gør det ikke det. Altså ligesom ikke alle, der kører på motorcykel, er banditersrockere, selvom det er alle banditersrockere, der kører på motorcykel. Altså det er sådan, man skal prøve at, at tænke tingene. Altså livet er mere nuanceret end som så, og mennesker er mere forskellige, end det måske umiddelbart kan se ud, som om vi som bare lige skuer hunden på hårene. Men sådan helt bogstaveligt for eksempel, hvor man godt have et rygmærke på, hvor der står banditers i din terminologi. Er det godt? Ja, det, jeg synes ikke, det er godt. Nej, men er det jo, bør det være lovligt? Det er lovligt. Altså, du når med LTF, de for eksempel, de er blevet... Jamen, det er fordi LTF er blevet forbudt som forening. Og det var da også en svær beslutning. Altså, fordi vi har foreningsfrihed i Danmark. Men hvis du så har en forening, som udelukkende handler om at begå kriminalitet og sprede skræk og utryghed i de områder, hvor de færdes. Kan man så gå ind og forbyde det? Ja, det mener jeg godt, man kan. Altså, der er jo ikke nogen ting, der er absolute. Altså, der er ikke noget, der hedder 100% absolut frihed. Altså, selv ytringsfriheden, for eksempel, som vi jo besøger meget højt, den er jo også undertrykt visse begrænsninger. Det skal den også være. Altså, eksempelvis, hvis din ytring i virkeligheden er sådan en handling, altså, du eksempelvis står i lufthavnen og siger, at jeg har en bombe i bagagen, så må du forvente, at det kan betyde, at du bliver arresteret. Det har jo ikke noget at gøre med din ytringsfrihed. Hvorfor har vi ikke en nationalbank, som der varetager alle, hvad kan man sige, offentlige ydelser? Hvordan kan det være, nu ved jeg, at du har skrevet om banker og sådan noget, så hvordan kan det være, at vi ikke har en fuldt transparent nationalbank, som der ikke er sat i verden til at tjene penge, men som er sat i verden til at udøve en service for folk? Jamen det er jo selvfølgelig en af de helt store diskussioner. Altså jeg tror, at den grundlæggende udfordring, det er, at en statsejet bank jo ikke nødvendigvis også kan varetage altså alle udlånsfunktionerne. Altså det var jo lidt det, der endte med at være Girobanks store problem i sin tid, hvorfor man også solgte det fra. Men jeg er sådan set åben over for at diskutere, om der ligesom skal være en eller anden form for funktion, der gør, at folk, der ikke har andet og andre bankbehov end et sted at have en lønkonto eller et sted at få udbetalt deres offentlige ydelser, at de skal gøre det der frem for at have det i alle mulige andre steder. Jeg tror bare, man skal være opmærksom på, at hvis man så skal have et lån i banken, hvis man skal have andre produkter fra ens bank, så kan det hurtigt ende med at blive dyre. Så jeg er i stedet tilhænger af, at flere mennesker bare på et oplyst grundlag vælger de banker, som opfører sig bedre, som har en bedre etik, og hvis penge og overskud også er en form for fælleseje. Altså, nu skal jeg ikke sidde og reklamere for nogen her, men bare sige, at jeg bruger selv Arbejdernes Landsbank, som er en kooperativ bank, som i øvrigt jo også er blevet bedømt til at være kundernes foretrukne bank igennem efterhånden rigtig, rigtig mange år. Og det er jo et alternativ til Danske Bank, eller Nordea, eller alle mulige andre, som misbruger fællesskabets tillid. Ja, fordi det, jeg mener, det er, at hvis man bare har en bank, der ligesom
så kan man jo, de andre banker kan jo godt eksistere, så kan man jo flytte sine penge derover, hvis man har lyst til det. Men en upartisk bank, fuldt transparent, som der ikke er sat i verden til at tjene penge. Jamen, og det er jo så her udfordringen er. Jeg forstår godt tanken, og for min skyld kan man godt gøre det. Udfordringen består så i, når man som kunde skal have et lån af en eller anden art, og der vil det jo være vanskeligt. Altså for en bank, som ikke kan forrente den kapital, man har eller lignende, at tilbyde lån lige så billigt som en privatejet bank. Fordi de går ud på det store private pengemarked globalt set og låner penge, som de så kan låne dig. Altså det er jo sådan, det fungerer i dag. Og det er bare der, hvor jeg siger, jeg tror, i realistisk set, så tror jeg i virkeligheden, at folk, hvis man er utilfredse med den måde, at en række af vores største privatejede banker, de opfører sig på, så bør man skifte til en fællesejet bank, som eksempelvis Amagers Landsbank. Fordi du elsker skrevet en bog, der hedder Den syge kapitalisme, ikke? Og hvad er dit fokusområde, når man spørger sådan? Jamen det er jo i virkeligheden... Hvad får man, hvis man stemmer på Peter Hummelgaard? Jamen det er jo i virkeligheden en lang række ting. Altså jeg forsøger i min bog at analysere mig frem til, hvad er det egentlig, der forsager den ulighed, vi ser vokse frem, både i Danmark og i resten af den vestlige verden i de her år her. Det er en udvikling, der har været i gang igennem de sidste 30 år, og der findes ikke én enkelt forklaring på det, men rigtig mange forskellige forklaringer. Men alle de mange forskellige forklaringer har bund i en bestemt økonomisk og politisk tænkemåde, som har vundet indpas i løbet af de sidste 30 år. Og det man får, hvad kan man sige, ved at stemme på mig, og det man også får ud af at læse min bog, det er jo en klar analyse af, hvad der er for nogle store udfordringer, vi har i vores tid, hvordan vi kan gøre kapitalismen sundere og raskere, og i virkeligheden også, hvordan vi kan sikre, at vi også i fremtiden kommer til at leve i et samfund med en høj grad af lighed og en høj grad af tryghed, som jeg mener er hovedopskriften på, at man også har et godt samfund. Hvad helt konkret får man ud af at stemme dig? Jamen helt konkret så får man det ud af det, at man får en stemme, der taler hovedstadens sag. Altså jeg bor på Frederiksberg, er frederiksberger og københavner, om du vil, har været det hele mit liv. Jeg kæmper for hovedstaden. Der er masser i Venstres folketingsgruppe, der kæmper for resten af landet, men der er ikke så mange, der kæmper for hovedstaden. Jeg er en af dem. Det får du ud af det. Så får du en ægte liberal, som er titlen på en bog, jeg netop har udgivet, så får du det ud af det. Altså en, der har friheden som udgangspunkt, og hvor der skal rigtig meget til, for at vi går ind og begrænser friheden. Og så får du også det ud af det, at du får en, der har noget erfaring fra det private erhvervsliv, som har været ude og arbejde, som ikke er gået direkte fra skolebænken ind på Christiansborg, som kender vilkårene i den private sektor og ved, at det er vigtigt, at det kan betale sig at arbejde. En af de ting, du sagde der, det var jo en ægte liberal. Og netop også problemerne, der har ligget mellem landet og byen inden for Venstre. Hvordan ser du det? Fordi nu hører man, at der er nogen, der bliver, Inger Støjberg eksempelvis, bliver kaldt nationalliberal i forhold til dig. Hvordan kan det, hvordan fungerer det? Ja, altså jeg er ikke nationalliberal i hvert fald. Nej, du er det jo ikke. Venstre er et stort parti. Lige nu er vi ikke helt så store, som vi har været, men det skal vi nok blive igen. Venstre er et stort parti, og det betyder også, at vi er et bredt parti. Altså, du kan jo ikke have en forventning om at være fire eller hvad tredje endda af den danske befolkning er sådan fuldstændig enige om alt. Altså, det vil være meget, meget mærkeligt. Og jeg har det lidt sådan, altså,
der kommer en hel masse nye partier frem, som lige skal prøve at finde en eller anden niche, hvor de kan gå ind og mene et eller andet. Ikke? Og hvis det fortsætter, så har du til sidst et folketing, hvor der sidder 49 partier, som alle har lige en lille smule over 2% af stemmerne, så de alle sammen kan komme i folketing. Altså, det dur jo ikke. Det er jo forholdsvis kaotisk. Jeg synes, at vi skal have nogle lidt større partier, nogle bredere partier, som i højere grad er i stand til at få magten, som har så mange medlemmer, at man kan sidde bredt og repræsentere partiet alle steder, og ikke sådan en helt masse små partier. Når du så er gået ind på den præmis, at du har nogle store partier, Venstre, Socialdemokratiet, Dansk Folkeparti, så må du også acceptere, at så kan der være forskel på, hvad vi står for. Det er også derfor, det er vigtigt, at man stemmer personligt. Men ja, der er der forskel på lige, hvordan vi lægger os i debatten om EU, for eksempel, hvor vi lægger os i debatten om udlændingepolitik, afhængig af vores ståsted. Det, der er det vigtige, det er, at vi, altså når vi har haft vores drøftelser i gruppen, så finder vi et kompromis, og så er det det, vi melder ud, og så er det det, vi står sammen med. Hvordan ser du det? Altså, hvordan politikere leder, og man, er det dem, der er mest underholdende? Eller Claus Riske, altså nogen, som der bliver stemt ind og får presse? Hvordan ser du på det? Altså, jeg tror en del af det er jo en del af en konsekvens af, at på mange af, hvad kan man sige, tidens allerstørste udfordringer. Der er altså vores magt herinde på Christiansborg til at gøre noget ved det fra den ene dag til den anden. Den er stort set ikke eksisterende. Vi kan ikke fra den ene dag til den anden få klimaforandringerne til at gå væk. Vi kan heller ikke fra den ene dag til den anden få bankerne til at opføre sig pænere. Vi kan heller ikke fra den ene dag til den anden gøre noget ved den voksende ulighed, ved globaliseringsudfordringer osv. Det vi jo kan, det er jo, og det er jo i virkeligheden også det, der har været Socialdemokratisk mantra altid, det er jo de små, langsomme skridts politik. Men jeg tror, der er, i den tid, vi lever i, er der en utålmodighed og en bevidsthed om, hvor store udfordringerne er. Og det er jo alt sammen med til at gøre, at dem, der kommer med de hurtige løsninger, de nemme løsninger, dem, der påstår, at vi ikke er nødt til at gennem brede forlig, langsomme skridt osv., men at vi kan løse det fra den ene dag til den anden, at de får opmærksomhed. Selvom den opmærksomhed er kortvarig og skifter, så er det jo alligevel med til at give den opmærksomhed, der er. Og så er det andet, tror jeg selvfølgelig også, det er jo en del af, hvad kan man sige, den politiske midtes problem. Det har jo været, at bredt set i den vestlige verden, har man i det, både det politiske og økonomiske establishment været meget sene til at erkende en række af både de udfordringer og årsagerne til de udfordringer, man står med. Der vil jeg jo så heldigvis sige, at det gør vi jo i høj grad i Socialdemokratiet den dag i dag. Det er jo en del af det skift, vi har foretaget, siden vi skiftede ledelse. Og hvorfor også, hvis meningsmålinger der står til troende, at vi suverænt er det største parti lige nu i den danske, blandt de danske vælgere.
Trump eksempelvis. Vi har jo nogle mennesker, som der tilsidesætter facts i forhold til netop, hvad de selv mener er rigtigt. Hvordan ser du på det? Altså, det er indtog i virkeligheden i politik, og nu er du også advokat, ikke? Nå, men altså, der er selvfølgelig ting, der ikke er faktuelle, som mere spørgsmål om holdninger og følelser, og det er ligesom én ting. Man må godt have sine egne holdninger, men man må ikke have sine egne fakta. Altså, der er ting, som er rigtige, og der er ting, der er forkerte. Og der nytter det altså ikke, at man bare buller frem og er decideret lyver. Hvis du tager sådan noget som debatten omkring Brexit i Storbritannien, så blev der i den debat spredt decideret løgne. Altså en af de løgne, det var, at Tyrkiet stod lige på vippen til at komme ind i EU, og det ville betyde, at 70 millioner tyrkere ville vælte ind over Storbritanniens grænser. Det var simpelthen løgn. Og dem, der kæmpede for Brexit, de vidste, at det var løgn. Ikke desto mindre, så blev de ved med at sige det, fordi det var noget, der gav stemmer. Det synes jeg er en ualmindelig farlig udvikling, at man står der og skal kæmpe imod ting, som decideret bare er usande. Og det vil jeg arbejde imod, at det jeg overhovedet kan. Og hvordan? Altså, fordi hvordan vil du stoppe det? Folk kan jo postulere hvad som helst. Lige præcis. Og de sociale medier er jo en af grundene til, at det er blevet så nemt at påstå alt muligt. Altså, hvem som helst kan jo lave en avis. I gamle dage, der skulle du have et vist oplag, og du skulle være underlagt presseloven og en ansvarshavende chefredaktør osv. I dag der er vi alle sammen vores egen avis. Hvem som helst kan sætte sig ned og sprede hvad som helst. Og det er en meget, meget farlig udvikling. Altså, jeg vil virkelig håbe, at folk i højere grad er kildekritiske. Altså, det er nu værd med at tro på, at det, du læser på en eller anden obskur hjemmeside, at det er sandheden. Altså, læs det i de store, veletablerede medier. Hvis det står der, hvor der er kildekritik, hvor der er to uafhængige kilder på historien osv., ja, så er der nok noget om snakken, men ellers så er det nok en anden. Men hvordan vil du stoppe det? Altså, vil du have et, ligesom i Kina, hvor vi har et censureret Google, eller hvad skal vi... Jamen, det er enormt svært at stoppe det. Altså, det jeg appellerer til, det er, at man selv som læser er kritisk. Så er der taget nogle tiltag på EU-plan på at gå ind og få nogle af de store udbydere som Facebook og Google og andre til at gå ind og fjerne den værste løgn og den værste propaganda. Men det er selvfølgelig en enormt vanskelig balancegang, fordi på den ene side har vi ytringsfrihed, og på den anden side så skal vi også have bekæmpet de her fake news. Så det er lettere sagt end gjort, men skal det løses, så skal det i hvert fald løses på EU-plan. Det er ikke noget, som lille Danmark kan klare alene. Ja, det er det, jeg mener. Specielt når det kommer fra verdens mægtigste mand, der flittigt bruger ting, som der, man jo kan bevise er løgn. Ja, det er ret utroligt, at han slipper afsted med det. Altså, mange af de løgne, han er kommet med, vil jo have fældet hans forgængere, men det er som om, det er blevet sådan en ny normal, at man forventer, at det, som USA's præsident siger, det skal tages med grænsalt, og det er en meget, meget farlig udvikling. Men du er stadigvæk, så er du jo, altså Venstre, og de har jo stadig forbindelse til USA. Det er jo ikke sådan, at man tør helt at face ham med de løgne, gør han. Altså, en af de eneste, der gør det, det er sådan set Danmarks statsminister Lars Løkke Rasmussen, der eksempelvis på NATO-topmødet talte Donald Trump midt imod. Altså, vi skal jo huske, der er forskel på Donald Trump og så USA. Altså, USA er vores tætte venner og vores allierede. Vi kan så undre os over, at de har valgt Donald Trump. Det er der rigtig mange gode grunde til. Altså, det er ikke alt sammen bare noget, der kan være svært at forstå. Der er også sådan set også nogle gode grunde til det. Men det er altså vigtigt, at han bliver, om jeg så må sige, sat på plads. Og det er Danmarks statsminister en af de ganske få, der indtil nu har stillet sig op og har gjort.
nogen, der vil mene, at det går jo i princippet bedre i verden, end det har gjort nogensinde før. Det ved jeg ikke, men det ved du vel også godt selv. De mange, der påstår det, det er de også ret i. Udfordringen er jo bare, at de meget store velstandsstigninger, produktivitetsstigninger, vækstrater, der har været i løbet af de sidste mange, mange år, i stilshed efter finanskrisen, sådan set ikke er blevet fordelt på en retfærdig måde. Ligesom at regningen i finanskrisen heller ikke blev fordelt på en retfærdig måde. Og derfor så står vi jo med noget, der minder om jo mange, mange års efterslæb af en grundlæggende ulige fordeling af de gevinster og de frugter, der bliver skabt i vores samfund. Og jeg tror, det er altafgørende altså for stabiliteten, for trygheden, men sådan set også for tilliden til demokratiet, at der bliver gjort noget ved den grundlæggende, uretfærdige og ulige fordeling af de frugter, der bliver skabt ude i samfundet. Og det tror jeg er de kommende årtiers helt store udfordring. Men man siger altid, så føler det rige bare til Schweiz. Ja? Eller sådan noget. Ja, og man kan sige, og det kan du sige, men jeg tror jo, en af de helt store værdikampe lige nu, det handler jo om i virkeligheden at få bundet flest mulige lande ind i, enten frivilligt eller under tvang, i aftaler, der gør det sværere og sværere for både rige, formuende mennesker og store virksomheder at flytte deres overskud og deres formuer i skattely. Der er vi jo stadigvæk langt fra, men jeg vil jo sige, at det går den rigtige vej, selvom det ikke går stærkt nok. Men det går grundlæggende den rigtige vej, fordi det er jo altafgørende, både hvis det er, at vi skal sikre en mere retfærdig fordeling af den vækst og velstand, vi har i den vestlige verden, men det er også, hvis vi skal sikre en mere stabil og bæredygtig udvikling i landene syd for Middelhavet, hvor det er, at vi ved, at hvis ikke man får det, så vil der komme flere og flere og flere migranter fra Afrika mod Europa, og hvis der gør det, så risikerer vi, at det fører til endnu mere både politisk og social ustabilitet i Europa. Altså så problemstillingen omkring skattely handler ikke alene kun om retfærdighed over for uretfærdighed. Det gør det også, men det handler jo lige så meget omkring, hvorvidt vi kan se frem mod en fremtid, som er stabil og tryg. Peter, tak. Kan du lige give mig den sidste tale? Hvorfor stemmer vi på dig, og hvorfor skal vi gøre det? Jamen altså, jeg synes jo, man skal sætte krydset ved Peter Hummelgaard ved det kommende folketingsvalg, hvis det er, at man grundlæggende deler min verdensanskuelse om, at nogle af vores største udfordringer lige nu, det er, at vi har en alt for stor utryghed, en alt for stor ulighed, og at der er en grundlæggende uretfærdighed, både herhjemme, men sådan set i hele den vestlige verden. Og det er mange af de ting, jeg har brugt de sidste 4 år på at arbejde for, at vi at gøre noget ved. Og det er jo klart også det, at en kommende, eller en forhåbentlig kommende, socialdemokratisk ledet regering vil sætte sig for at gøre noget ved over alt, hvor man kan komme til det.